Så står den rent faktisk ind i munden sådan her. Og venter på, hvor nødgangen er henne. Og han tror, det hele er slut. Når han så åbner munden, så vælter der ild ind i munden. Og så kommer flammen sådan her. Det ser herregodt ud, men det skal vi ikke lære i dag. Godt. Så Kasper, nu viser du lige mig. Og nu er det vigtigt, at du lige holder cirka her. Og så tager du, ligesom nu gør jeg det sammen med dig. Ikke? Ja, hovedet hele vejen tilbage. Prøv lige at kigge på mig. Jeg gør sådan her. Ja, det er rigtigt. Han er god. Han er dygtig det her. Giv mig en stor hånd. Kom igen, Kasper. Kom igen. Vi prøver. Det der er vigtigt, det er, at apropos det her med vanerne, vi tørtræner lidt, inden vi popper ild i. Så vi tørtræner, så hans nervesystem ved, hvad der skal ske. Kom. Sådan! Giv mig stor hånd. Prøv at høre. Det her. Det skal du bare gentage. Det er fuldstændig sådan her. Du skal bare se her, hvis der er nogen af dig, der siger, ej, nu bliver jeg snydt, jeg fik lov at prøve det her. Så jeg kan fortælle, at det er ganske almindelig lampeolie, som jeg bruger. Og så er det 4 cm gazebind. Så er det meget vigtigt, hvis man går ned på apoteket og siger, det vil jeg hjem og prøve det her. Så er det altså meget vigtigt, at man køber det uden elastikbind. Så bliver kuglen derinde. Nu skal jeg bare se, så lad det lige. Sådan. Så er det nu, Kasper. Så gør du fuldstændig, som du har lært. Lige op. Hovedet tilbage. Så er det nu. Det var ikke så godt. Hovedet tilbage. Lige ned. Og ind og luk. Sådan! Vi får det her.